Hej. Jeg vil gerne sige, at jeg keder mig rigtig meget. Men heldigvis skal jeg snart i bad. Men det kan jeg ikke lige nu, fordi min lille søster er i bad. Så lige nu sidder jeg bare fjernsyn, og jeg hader bare at sidde til fjernsyn. For så føler jeg mig virkelig doven. Jeg tror, han skrev. Der er en dreng, der måske vil vise mig hans mave. Jeg er heldig. Jeg tror, han kan lide mig. Nå, men i hvert fald. Jeg keder mig rigtig meget. Og jeg laver kun den her video, det plejer ellers aldrig. Jeg plejer altid at lave videoer om mit hår, eller make-up, eller tøj. Lige nu har jeg sådan set bare hestehale, og lidt mascara, lidt eyeliner, og så bare min normale bluse, som jeg for det meste plejer på i videoerne. Sådan set, så ikke rigtig noget. Men hej. See you later, alligator.